Hvad så allesammen, og velkommen til endnu en episode af Road to FIFA i World Cup. I kan se her, vi skal selvfølgelig bare i gang med nogle højdepunkter lige om lidt. Jeg ville have vist jer holdet, det glemte jeg at klippe med. Men mit hold, det er fedt nok. Jeg har lavet både Kluivert Prime og Laudrup Prime, og så skiftes jeg med at bruge dem, så de får 20 kampe i den her weekend. Og det bliver spændende at se. Indtil videre efter de første 10 kampe, der synes jeg klart, Laudrup er bedst faktisk, uden at sige det som en eller anden dum dansker. Jeg synes klart, Laudrup han er bedre. Der er en hel masse, vi skal igennem i dag. Der er nogle af kampene, vi skal snakke om. Som I nok har set fra titlen, så møder vi en helt speciel spiller på et tidspunkt. Så skal vi snakke lidt om lidt forskellige ting og sådan noget. Jeg har ikke taget nogen spørgsmål med i dag, fordi der blev ikke stillet nogen til sidste video. Det er nok også, fordi jeg glemte det. Så husk gutter, hvis I har nogle spørgsmål, som I gerne vil have svar på, så stille dem ned i kommentarfeltet, så svarer jeg altså på dem i den episode, der kommer ud enten mandag eller tirsdag. Med hensyn til Liverpool giveawayen i sidste uge, så har jeg heller ikke fået trukket en vinder endnu. Jeg lovede ikke. Jeg sagde, at jeg vil gøre det torsdag eller fredag, og det har jeg ikke fået gjort. Jeg får heller ikke gjort det i dag, men jeg håber på søndag, der gør jeg det. Og der kommer det altså på min Instagram story, så du selvfølgelig at følge min Instagram. Jeg kommer også til at streame det meste af søndagen, så der kan I komme ind og spørge, hey, hvem vandt? Det kan være, at jeg laver en command eller sådan noget. Lige for at kommentere lidt, I kan se, at jeg vandt første kamp. Undskyld mig. Kommer også foran her i anden kamp mod KZT og sådan lidt. Og jeg vil sige, jeg tror, det har gjort mig bedre at spille med det Liverpool-hold der i sidste weekend, fordi at jeg spiller meget bedre FIFA nu. I dag, jeg har været ret varm, vil jeg selv sige. Jeg spiller godt, jeg får scoret masser af mål. Min defensiv fungerer i de kampe, hvor den skal fungere, hvis I forstår. Altså, der er én kamp, hvor jeg ved, at min defensiv skal fungere, og der fungerer den faktisk, og det er jeg super glad for. Fordi at for mig, der handler det jo ikke om at kunne vinde 40 kampe mod 40 random mennesker. For mig, der handler det om, at den ene kamp, hvor man møder en spiller, der er vanvittig, der skal man steppe op, og der skal man gøre det godt, både forsvarsmæssigt og stadig ødelægge personen angrebsmæssigt. Som I kan se her, Rijkaard, han er også ny på holdet. Skriv ned i kommentaren, hvis I synes, jeg skal lave endnu en squad-builder med min nye hold. Eventuelt en squad-builder, hvor at jeg viser, hvad det er, formålet er med holdet. Altså lige nu har jeg de her låne angriber, fordi at jeg ikke har råd til den angriber, jeg gerne vil have. Men ellers så er holdet faktisk tæt på at være færdig, vil jeg umiddelbart sige. Så skriv ned i kommentarfeltet, hvis I gerne vil se det. I kan se, at vi vinder 7-0 her i anden kamp. Frank Rijkaard, som er i midterforsvaret nu, han får sgu 10,0. Det må man sige, det er da ret godt. Og så vil jeg sige tak for dem, der var inde og se stream i dag. Nu ved jeg ikke. Lige nu for mig, der er det fredag kl. 15.30. Jeg ved ikke, om jeg lægger den her ud fredag aften, eller om jeg lægger den ud til lørdag morgen. Men i hvert fald, jeg der var inde og se streamen fredag formiddag til fredag eftermiddag. Tusind tak for støtten. Det var en fed stream. Jeg tiltede egentlig ikke så meget, selvom at, som I kommer til at se senere, så ender jeg med at tabe en kamp. Og det var ikke helt fortjent, det kommer jeg også til at se. Men jeg tiltede faktisk ikke særlig meget i forhold til, jeg prøver at rette op på alt det her mentale spil, som ikke rigtig fungerer for mig mere. Og hele tiden at sige, at hvis jeg taber, så er det spillets skyld. Og hvis jeg ikke spiller godt, så er det også spillets skyld. Altså, det er bare sådan, hvis man taber, så er det for det meste ens egen skyld. Jeg vil stadig sige, at der er nogle gange, hvor der har man altså bare ikke meget at gøre. Men et eller andet sted, så kan man vel altid sige, at man ville kunne gøre noget. Hvis man gør noget anderledes, så ville man kunne vinde kampen på en eller anden måde. Men fuck det. Jeg var glad for støtten derinde, og selvfølgelig husk at følge min stream. Der er også link nede i beskrivelsen. Det er derinde, vi hygger også meget i hverdagen efterhånden. I den her uge har jeg streamet både Football Manager og NBA, og så har jeg streamet FIFA. Altså, det går godt inde på Twitch. Det går ikke så godt her på YouTube. Og det vil jeg faktisk også lige snakke lidt om. Fordi jeg kan godt mærke, at det med views, det er selvfølgelig gået nedad, efter jeg har stoppet med at lave daily uploads. Men der er simpelthen ingen grund for mig til at lave det, altså komme herud hver dag og lave en video, når det koster så mange penge for mig. Så endnu en ting, godt må skrive ned i kommentarfeltet, der kommer også en 500 kommentarer til den video her. Det er, hvad I gerne, hvilke videoer, som jeg laver i forvejen, som I gerne vil se, altså hvilke vil I allerhelst se. Og husk at like hinandens kommentarer, så jeg kan se, fordi at lige nu, der tager jeg til her på kontoret 2 gange om ugen i midtugen, altså det tror jeg, det er mandag og torsdag, hvor jeg tager ud og herinde og laver videoer, og så tager jeg altså hen fredag og søndag, hvor jeg spiller weekendliga og streamer. Så det er der, at jeg skal bruge tiden på at lave videoer, og jeg gider jo ikke at sidde og lave en quiz, for eksempel, som jeg har gjort før, hvis der kun er
to af jer, der vil se det, eller sådan en overdrivelse frem forstået. Ikke? Så skriv ned i kommentarfeltet, hvad er det, jeg laver, som I allerede vil se. Den her serie kommer til at fortsætte, fordi at den hører sammen med min weekendliga, og jeg håber på et eller andet tidspunkt kunne kvalificere mig til VM igennem den. Jeg er begyndt at tvivle lidt, men der er selvfølgelig stadig nordisk mesterskab. Det skal der nok komme en video om på et tidspunkt, og det betyder bare, at der kommer endnu flere episoder af den her serie. Her der møder vi en, der hedder noget med YouTube. Jeg håber ikke rigtig, at han optog til YouTube, fordi her 3-0 efter 20 minutter, der vælger han at quit. Lad os sige det på den måde. Stille og roligt. Jeg tror faktisk kun, jeg havde 3 chancer og score 3 mål. Ah, okay, 4 chancer og 3 mål. Det er decent. Og så begyndte det ellers at blive svært nu. Når man rammer de 5 sejre, så går man op i rang, og så møder man altså en del bedre spillere og bedre hold, og det kommer vi også til at se, som titlen har afsløret. Men jeg håber i den her weekend, og måske i hvert fald 100% komme tilbage i Elite 1. Men jeg håber selvfølgelig på at kunne tage top 100, på trods af at jeg ikke har fået så god en start, som jeg plejer. Som sagt, jeg har tabt en kamp. Jeg er 9-1. Det tænker jeg, det gør ikke noget, at jeg siger det, fordi jeg ved ikke, hvilken kamp der jeg taber. Men jeg er altså 9-1. Tabte en kamp, jeg ikke fortjente. Vandt måske en kamp, som jeg ikke 100% fortjente. Men altså, som I kommer til at se, så var den 50-50, den kamp, jeg snakker om. Og jeg synes egentlig, det var fair nok, jeg vandt. Så stille og roligt, hvis jeg kan fortsætte med at spille sådan, som jeg har gjort i dag, så kan jeg godt få top 100. Hvis vi siger på den måde, nu har jeg gode skill points, så jeg skal gå 10-0, 9-1, 10-0. Altså, det føler jeg godt, jeg kan, i forhold til, at jeg gik for eksempel 18-0 med Liverpool-holdet sidste weekend. Så det burde altså helt bestemt være en mulighed. Men jeg er sgu ikke fan af hverken Kluivert eller Laudrup. Laudrup er bedst, men Kluivert, det er bare, jeg frygter nærmest de kampe, hvor jeg går ind og spiller med ham. Fordi at jeg synes, han er så ringe. Som I kan se, at vi vinder 5-1, og nu kommer vi altså til den pro-spiller, som jeg møder, som jeg har afsløret i titlen. Og lad os se, det er nemlig That Ronaldo Guy, som I kan se her, a.k.a. Brian Hessing. I kan se hans hold, Timo Vieira, Ronaldo, Prime Angri, Hullet, Prime Vieira, Kanté, Timo Vieira, Marcelo, Timo Vieira, Prime Desai, Prime Ferdinand og De Gea, Timo Vieira. Et sindssygt hold, og jeg har taget lidt flere højdepunkter med for den kamp her, fordi jeg synes, den var fucking god, den kamp her. I kan se, første chance i kampen tilfalder Hullet, hvor jeg brænder, prøver et finesse med Laudrup, men misser også. Han kommer så op og får et langskud med Ronaldo, der er et eller andet galt med min stemme, det er helt galt. Alessandrini med driven shotet her, måske hans svage link på det hold her, det var netop Alessandrini, en spiller jeg ikke kan lide, så derfor var jeg ikke så bange for. Og her driven shot Ronaldo Messi med opfølgning, og vi gør det til 1-0 efter 23 minutter. Virkelig lækkert. Får bolden herinde med Hullet. Igen så ser vi den her driven pass mod Messi. Al heldig med rebounden endnu en gang. I skal bare se, hvor mange rebound mål der kommer i den kamp her. Men vi gør det altså til 2-0. Og i første halvlejs tillægstid næsten, der scorer han faktisk det eneste gode mål, der var i kampen. Jeg troede til at starte med, at der var offside, men det viste sig, at min højre bak, han hang dernede. Så der var altså ikke offside. Og så kan I se her, Ronaldo driven shot, men bliver blokeret, og desuden så var den ikke på vej ind. Endnu en gang, Messi kan få et driven shot mere, den bliver reddet af De Gea. Og så går han op i den anden ende, finder Neymar, rammer stolpen, men Neymar på rebounden. Tredje rebound mål ud af 4, og der står 2-2. Og det her, det er nok det mest random mål, I kommer til at se i hele episoden. Bum, misser afslutningen, misser tackling, han spiller den til mig. Messi ligger sig ned, scorer, jeg ved ikke hvad der sker, det er så random det mål der, men det kunne han godt leve med, fordi her, Ronaldo driven shot bliver rettet af. De Gea kaster sig som en eller anden spejpølse, og Henri scorer. Og vi får en sidste chance i 90 minutter. Ronaldo langt udefra, og den ender altså 3-3, og det gjorde den også i forlænget. Derfor skulle vi ud i straffe. Jeg scorer på mit første straffe. Hans første straffe med Neymar bliver ikke reddet. Han scorer også sikkert, stensikkert. Bailey skal sparke mit andet spark, og vi sætter den stensikkert næsten i midten. Hans anden spark var Mané, og her kunne jeg se, fordi han gav den ekstra power, så tænkte jeg nok, at han ville skyde i midten. Og derfor redder vi den. Roberto Firmino på det efterfølgende spark brænder også, som han efterhånden er vant til i virkeligheden. Og vi får reddet Ronaldos skud, og det vil sige, at det nu var vores Ronaldos tur. Og hvor sætter vi den henne? Er det endnu en gang i midten? Og det vil sige, at hvis vi altså reddet hans spark nu, så vil vi vinde kampen, Henri, og han skyder det sted, som han havde gjort 3 gange, og derfor ender vi med at vinde kampen. Så vi ender med at vinde over Brian Hessing, som altså har været kvalificeret til alle de store turneringer her de seneste 2 år nærmest, og havde et langt bedre hold end mig. Så kæmpe sejr rent mentalt. I kan se her, 12-13 i skud. Rigtig lige kamp. Det var den, jeg snakkede om, at jeg måske ikke havde 100% fortjent at vinde den. Men hvorfor ikke? Altså, den var lige, og jeg trak det længste strå. Jeg havde mest boldbesiddelse, så jeg fik gjort ham lidt frustreret, også selvfølgelig ved at komme hurtigt foran 2-0 og sådan noget. Og
Der var bare godt humør på det her tidspunkt. Og derfor gik vi bare direkte videre til næste kamp, hvor Hullet han gør det til 2-0 her. Ja, nu snakker jeg bare over gameplay. Husk selvfølgelig at stille spørgsmål til næste episode, så jeg er fri for at sidde og snakke over gameplay. Jeg skal nok forsøge at få dem alle sammen med. Og 3-0 efter 35 minutter, og så vidt jeg husker, så var det ikke det, fordi han skal lige op og score. Også ser det ud til. God bold her til Neymar. Fint mål. De Rea, jeg har købt ham tilbage på mål. Jeg har ellers sagt det længe, at jeg bare ville nøjes med Fermann, men ja, jeg ved ikke lige. De Rea, han er ren luft en gang imellem her, og der reducerer han til 3-2. Men vi kommer hurtigt op, og det her, det er faktisk okay, fordi jeg tror, at vi får straffe, hvis vi ikke scorer. Så derfor vil jeg ikke sige, at det er så heldigt. I overtiden får vi dog et straffe, og Ronaldo, du gør det til 5-2. Og nu er der altså endnu en kamp, vi skal være forberedt på. På det her tidspunkt er vi 8-0, og så møder vi det her hold. Ikke det bedste hold i verden. Han skifter Neymar ind i stedet for Deulofeu. Har en rød Suarez, har Bale, har et udmærket hold, og han kommer altså hurtigt foran, som I kan se her, efter 5 minutter. Og det var noget af et pres. Som I kan se her, lige om lidt, så er det først i 86. minut, at jeg faktisk endelig får scoret. Ronaldo skal endnu en gang bruge en rebound, selvom jeg er overbevist om den første chance også var på vej ind. Men vi scorer altså i 86. minut til 1-1 og går endnu en gang ud i forlænget spiltid, hvor han scorer, skal vi sige det igen, et reboundmål i 105. minut til 2-1. Men næsten direkte fra kickoff i anden halvleg, der finder vi altså Ronaldo og sender den sikkert ind. Ikke nogen rebound, det er lækkert. Og næsten lige efter kickoff, der går han så op, og så laver han det her spark med Neymar. Stående i det lange hjørne. Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal sige. Sindssygt, at han kan sparke den der. Men vi går direkte op fra kickoff. Ronaldo, driven shot, ned i det lange hjørne og scorer til 3-3, og så skulle vi straffe. Nej, det skulle vi nemlig ikke, fordi han havde jo lige en chance på kickoff, og her ender han altså med at score. Og inden vi går væk fra den her kamp, skal vi så ikke lige se lidt på nogle af de chancer, som jeg brændte. Her kommer vi med den første. Ronaldo Dymenshop bliver grebet ud. Ikke den største chance, men det skal nok blive bedre. Vassalro her. Kæmpe chance. Easy low driven finesse. Nej, ikke den her gang. Men Vassalro, han var ikke færdig. Han skulle prøve en gang til. Og bliver altså bare pillet af Spider-Man ind i mål. Fuldstændig sindssygt. Vi finder Messi. Kan vi lave Dymenshotet? Nej. Hvad med saksepakket? Hullet. Overlægger. Fuck mig. Forfærdeligt den her kamp, 100%. Her, perfekt dragback, men igen bliver den blokeret af hans AI. Vi finder Laudrup, vi prøver faktisk lidt det samme. Igen en blokade. Den her gang når han faktisk selv at skifte manden, hvilket var meget overraskende. Schmeichel, og så her, 9-1 i skud ved pausen. Det skal lige siges, ham her, han er 12-0 lige nu. Prøv at se den her chance også af Ronaldo. Han er 12-0, og han skulle aldrig nogensinde have vundet den kamp. Hullet, easy driven shot. Igen Peter Schmeichel. Altså, jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Vi kan prøve en gang til. Sådan, den bliver blokeret, og nu kommer den største chance altså i kampen. Nej, det gør den ikke. Endnu en gang bliver den blokeret, men så prøv at se den her, gutter. Prøv at se den. Ronaldo, det her det er det sikreste mål i hele verden, og han sparker forbi. Nogle gange så tænker man altså bare, at sådan en kamp her, de må simpelthen være rigged. Det der, det kan simpelthen ikke passe. Men vi ender med at tabe, og det er fint. Jeg kunne bare score på mine chancer. Jeg vil sige, det er ikke hver dag, jeg møder en Michael, der er så god der. Men igen, det er min egen skyld. Altid, Lasse, hvis du taber, så er det din egen skyld. Det samme med jer derude. Vi græder ikke over spillet mere, vi prøver at holde hovedet højt. Så det er super fedt, og vi skulle selvfølgelig lige nå at spille den sidste kamp, så vi kunne blive færdige med de 10, og vi kommer hurtigt foran 2-0 efter 10 minutter. Efter 35 minutter, der gør vi det også til 3-0. Jeg tror faktisk, det her det var Kluivert's første mål i hele weekenden. Det var så i hans 5. kamp. Og nu siger jeg hele weekenden, det var kun min 10. kamp. Men altså hans 5. kamp, han får scoret med Yashin på straffespark til 3-1. Finder Messi for første gang i weekenden lavede hans finesse op i hjørnet. Og i slutminuttet er det Ronaldo, der gør altså 5-1. Og det var det. Vi går 9-1. Husk selvfølgelig at følge med på stream, hvis I vil se endnu flere kampe. Og ellers mandag eller tirsdag, hvor der altså kommer en episode mere ud af Road to FIFA i World Cup. Og så vil jeg bare sige tak, fordi I har set med. Det er virkelig lækkert. Og en dejlig lang episode for en gang skyld. Længe siden jeg har lavet en video, der har været over 7-8 minutter eller sådan noget. Så husk selvfølgelig også subscribe til kanalen, hvis I er nye og vil se mere. Og ellers så ses vi altså bare næste gang.